ser helt fantastisk ud. Så nu kommer så træturen. Der kommer det hele igen, men der er tilføjet en kæde. Så nu bliver jeg altså nødt til at få en ny partner. Sådan hele tiden, og så skal man finde hjem igen og sådan noget. Men det, nu går det jo godt, så går det også godt med den her.